hint, nemlig sjoen. Og Pixel har givet ham dimser. Dimser er fint, men en hemmelig agent har brug for mere. Hvad? Stil. Listig og fræk, og med et er han væk. Han er... Med skjult mikrofon, han er super spion. Han er... Man kan ikke holde ham i snor. Han forsvinder pludselig uden spor. Tag dig i akt. Han er i højeste gear. Og bedåret af piger. Han er agent 00. Hyggelig! Hubert Hyggelig!